Ja, nu har jeg den meget krævende opgave at være den sidste taler her. Det er mig, som stadigvæk står i vejen for jeres weekend. Samtidig er det op til mig at tale efter Bjørn Engholm, og de hørte jo selv, hvad han sagde, og hvor dygtig han er til at sige det. Han er prof til fingerspidserne, og jeg kunne se det på deres ansigtsudtryk. De syntes godt om det, manden sagde. Det kunne man se. Katrin og jeg vil nu forsøge med hensyn til de sidste tre dage, men også dagene i Fuglsang og så e-learning-delen ind imellem. Det vil vi prøve at give et sammendrag af. Måske også stille en eller anden spørgsmål hos dem, hos jer de problemer på mandag. Jeg vil starte med at komme lidt ind på, hvem vi egentlig er her, inden jeg kommer ind på, hvad vi har gjort. Det drejer sig om projekt Belt Science. Det her fotografi, det er fra vores kick-off i marts 2011. Der er stadigvæk nogle hoveder her i salen, som også er på billedet. Katrin var ikke med dengang endnu. Nej, det var Maike. Ja, den nye Maike. Maike havde mit job inden. Det var mig, der så kom ind i billedet her. Ja, det er rigtigt. Så officielt er vi et Interreg 4A-projekt fra Femern Bælt, regionen Research and Technology. Projektet har kørt siden 2011, har marts 2011, har to års løbetid, så det er snart forbi public health, transport og logistik, og så netop dette her, intrakulturel forståelse og sprog, det er de tre fokuspunkter, vi har, indsatsområder, og det er selvfølgelig også det, vi har til indsigt at tage os af. Jeg har hentet en planche her, undskyld, den er på engelsk, men den stammer fra vores kick-off. Hvad var det egentlig for mål, vi havde sat for os selv dengang? Hvad var det, vi gerne ville opnå? To komplementære højere læreanstalter skal samle deres kompetencer for at styrke regionen. Det drejede sig om at opbygge en samarbejdsinfrastruktur, om at lære hinanden indbyrdes at kende, og frem for alt at udvikle idéer sammen. I fællesskab vil vi gerne gennemføre nogle kurser, og jeg har kigget efter, der stod både weekendkurser og onlinekurser. Det skrev vi allerede dengang. Desuden havde vi sat os for, at vi i fællesskab ville lave forskning i regionen og for regionen. Det vedrører også de to andre projekt, fokuspunkter og ikke kun det intrakulturelle samarbejde. Og en anden målsætning, vi havde, det var at have et bæredygtigt universitetsnetværk mellem Lübeck og Roskilde hen over Femernbæltet. Den bro, vi vil gerne slå. Lad os så prøve at gennemgå, hvad er det, vi har lavet på 6 dages workshop og inden for e-learning. Hvad har vi lært om hinanden? Lad mig starte med det her. Det snublede jeg over her i sidste uge. Der findes noget, som findes den dansk-tyske region, den ene dansk-tyske region, og det vi ser her, det er langt mere end kun Femern Bælt. Metropolerne Hamburg og København, de bliver nævnt, men med den danske fastlandsforbindelse også. Det bør vi ændre. Den dansk-tyske region skal være hele grænsen mellem Danmark og Tyskland. Det bør vi lave om på. Så har vi noget, som kommer fra EU, fra Interreg. Den officielle Femern Bælt-region, det er noget helt andet. Det er nemlig klart mindre. Det er det område, som vi her samarbejder i. Men metropolerne Hamburg og København hører ikke med ind under det. Vi har lært meget om Femern Bælt-regionen. Hvad er egentlig Femern Bælt-regionen? Der er nemlig ikke en entydig definition for det. Når man går tilbage i historien, i Fuglsang befattede vi os jo meget intenst med historien, ikke? Og vi hørte det jo også, er der engang i dag, at næsten alt, at Slesvig-Holsten i sin tid engang har været dansk. At vi på et eller andet tidspunkt startede, det er nu kort fra 50'erne og 60'erne, at vi startede med at skabe en indledende forbindelse hen over Femern Bæltet med
regelmæssig færgetrafik med jævne mellemrum, som jo stadigvæk eksisterer den dag i dag. Og vi ved, at Østersøen, The Baltic, har rigtig mange kulturer. Den ene danske, den ene tyske, den ene Østersøkultur. Alt det findes ikke. Østersø er et sammelsurium, en smeltedi af sprog og kulturer. Vi har hørt sammen hen over århundrederne, alle sammen på en eller anden led eller kant. Vi kan lære hinanden og nyde godt af hinanden. Alle sammen. Hvad mere er der at sige rundt omkring Femernbæltet? Det er et kort fra vores arrangement på Fuglsang, hvor de to metropoler, Hamburg og København, er noget, vi kan se her. Ja, så er der sådan et lille kryds i midten. Det er centrum af Femernbælt, og rundt omkring er der ikke særlig meget. Så jeg vil prøve ligesom at samle op, hvad vi har lært med hensyn til, hvad regionen har været præget af. Hvad har vi til fællesskab? Ja, det er det problem med aldringningen i samfundet, det demografiske skifte, som vi siger i tysk, på tysk. Vi lider under affolkning. Folk flytter mere og mere til metropolerne, og i forhold til resten af landet har vi forholdsvis få akademikere iblandt os. Og dermed har vi også spørgsmålet foran os, hvordan kommer regionen til at se ud, når tunnelen er der? Hvad vil vi så have? Og hvad i besiddelse af? Er vi centrum for regionen? Vil vi være det, eller vil vi bare være en gennemfartsregion, hvor der så står en motorvejsfrakørsel Femern Bælt, men i virkelighed tager folk kun til København eller Hamburg? Spørgsmålstegn. Vi har også lært, at forbindelsen som sådan, som europæisk infrastruktur, er en af de helt vigtige forbindelser, der stadigvæk mangler. Den kommer. Ingen tvivl. Spørgsmålet er bare, hvilke effekter og påvirkninger vil det have for vores region? Baglandet for Femern Bælt-regionen med de to metropoler Hamburg og København frembyder et utroligt potentiale, som regionen bør drage nytte af og gøre nyttigt for sig selv. I 2021-22, man ved det ikke sådan rigtigt, parentes spørgsmålstegn, parentes slut, vil vi have en tunnel, som forbinder Danmark og Tyskland og kommer til at se sådan eller sådan lignende ud? Den vil ikke kun forbinde Lolland-Falster og Øst-Holsten, nej, som den daværende trafikminister sagde, vil få Europa til at rykke lidt nærmere sammen og blive forbundet lidt mere. Europa vokser sammen i kraft af Femern Bælt-forbindelsen. Nu kommer så den planche her, fordi vi egentlig gerne starte noget med at sige noget om, hvad har vi til fælles, og hvad har vi til forskelligheder, men når man gennemgår indlæggene i de mange dage, på de mange dage, er vi stødt på ganske mange barrierer og risici, som stadigvæk ligger i Femern Bælt-regionen. Der findes nogle ting, som vi har til fælles. Den omstændighed for eksempel, at begge regioner har en mangel på vækst. Det er noget, vi har til fælles. Vi har problemer med henholdsvis sprogkundskaber af den respektive anden side. Det har vi været inde på i dag. Det er kun yderst sjældent, at tyskere taler dansk. Danskerne har mere tyskkundskaber, men det er så heller ikke altid de bedste. Trods alt, for virkelig at kunne kommunikere med hinanden, ja, det er noget, vi skal arbejde på. Når tunnelen er der, vil infrastrukturen frembyde flere problemer. På baglands siden i Tyskland er det Femern Sund, der er kun en enkelt bro med et spor for banen, og så en kørebane for bilerne respektive. Der er lignende flaskehalse på dansk side, som der slet ikke har været taget op endnu, den store tunnel, og hele trafikken, den kommer jo. Hvor den går det videre derfra? Specielt på tysk side er der desinteresse. Man er decideret imod en sådan infrastruktur. Man er imod, at regionen skal vokse sammen i kraft af en tunnel. Det er aktionsgræsrådsbevægelsen mod den faste forbindelse. Og der hørte vi et spændende indlæg i Fuglsang, jeg ved ikke, om I husker det. Vores region, det er Femern Bælt. Lolland Falster, måske en smule af Sjælland endnu. Vi har så Øst-Holsten og Lübeck på den anden side, men vi har også konkurrerende regioner. Øresund kommer med det samme. København, Malmø, som kæmpe region, der er flyttet sammen allerede. Og vi har lært også noget om den større region, The Blue Banana, den blå banan. Vores region har hidtil ikke hørt til denne, og når det går skidt, og når vi er uheldige, vil disse regioner trække al attraktivitet på sig, og vi bliver tabt.
vi kommer til kort. En anden hindring for et virkelig godt samarbejde har hidtil været den omstændighed, at der ikke har fandtes nogen fælles regional udvikling mellem den danske og den tyske side. Vi har EU, ja, som også bruger forskellige støtteprogrammer, også på vores Femern Bælt-program, og bestemte anledninger i bestemte perioder, jamen de kan støttes, men det er, hvis vi er ærlige, forbundet med en allerhelvedes byråkrati, bare for at vi kan mødes her, hvis vi er ærlige. Det, der så helt klart sondrer os, det er, at tyskerne meget mere ser risicien i forbindelsen, mens danskerne mere kigger efter chancerne. Chancerne for, at deres region vokser. Det er jo det, danskerne håber. Risikoen, at udenforstående kommer til at nyde mere godt af det af selve regionen, det var herr Engholm selv inde på. Hvad hvis tunnelen bliver bygget, men der er ingen nogen danskere eller tyskere, der får en del af arbejdskagen? Hvad har regionen så egentlig ud af dette gigantiske infrastrukturprojekt? Spørgsmålstegn. Så er vi virkelig to udkantsområder uden betydning, mellem to metropoler, som kommer til at vokse tættere sammen og forbindes metropolerne. Men det hele med ideen om én Femern Bælt-region er forbundet med én stor vanskelighed. Det er vanskeligt at få øje på noget, som endnu ikke eksisterer, som ikke er der endnu. Femern Bælt-regionen, det er ikke noget, folk opfatter ind i deres hjerner. Man kan ikke få øje på den, den er ikke synlig. Så springer jeg lidt hen imod arbejdsmarkedet. Der har vi både i Danmark og Tyskland, og begge sider har jo givet udførlige rapporter om det. Vi er to naboer, som egentlig er i en og samme region. Vi er også begge del i EU. Vi har lignende mål. Social sikring, sikring af erhvervsevnerne, arbejdsgiverne, som vi gerne vil have til at være dygtige, og alligevel er der i lovgivningen, og i den omstændighed, hvordan staterne er struktureret, en verden til forskel. Det medfører, at der er en lang række hindringer, både for grænsependlere, som for mennesker, som gerne vil flytte helt hen over grænsen. Det, der er brug for her, det er fleksibilitet, både ind i ens eget land, indenrigs og ud over grænserne. Her må det lykkes for os at få et stærkt, ydedygtigt arbejdsmarked med grænseoverskridende pendling. Det er der, vi skal hen. Jeg har så fået den vanskelige opgave at sige noget om sprog og kultur og give et lille sammendrag om det. Og jeg tænkte sådan ved mig selv, vi har talt så meget om forskelligheder, jamen hvor så fællestrækkende henne? Og for at kunne få øje på fællesskaber, det er det her, vi gør egentlig slet ikke så dårligt til. Vi har forsøgt at gøre regionen håndgribelig, begribelig, i og med at vi har fået jer her til at mødes, det vil sige, mennesket på den anden side har fået et ansigt. I har mødt hinanden og set, nå, det er Henrik, han er dansker. Ah, det er Johannes, han er tysker. Det er sådan, han ser ud. Javel, det er sådan, han... Hans adfærd er, ja vel, ja, okay. Og der tænkte jeg så, at da jeg skulle vælge mine egne ord, jeg taler om de andre. Den ukendte anden. Ja, og der måtte jeg tænke på noget fra dengang, jeg selv læste. Jeg læste til engelsk, og der er en stor ting inden for postkolonialismen, nemlig konceptet med den anden, altså os og så de andre. Der var nogen, der sagde Vesten og så Østerlændingerne, Occident og så videre. De er totalt forskellige. Se, de lyser af det, er vores problemer jo forsvindende små. Vi er jo så lignende. Det er ikke Vesten mod øst, vesterlænding mod østerlænding, overhovedet ikke, der er bare lidt valg imellem. Mere er det ikke. Der er mange ting, vi har til fælles, som de, som I måske har lært om hinanden i de forgangne timer, dage. Ting, man har opdaget, ting, man har fået øje på, sådan på helt simpelt niveau, helt nede på jorden, på det jorden er her i Norden.
øl, lakrids, svinekød. På dansk side, øl, lakrids, mad med svinekød. Jamen, så lad os dog starte i det små, og ikke tænke alt for stort. Så bliver tingene nemlig lidt nemmere at forstå også. Og man skal også tænke på det at acceptere hinanden. Her professor Dittmer, han sagde det. Konflikter er vejen til videreudvikling. Og det er jo noget, I har arbejdet med på jeres online-kursus allerede. Det har I jo været inde på, og I har også set, at konflikter, det er noget, man godt kan løse. Man kan komme videre af dem. Man kan tilnærme sig hinanden. Og den gensidige oplevelse, der ligger i at have en smule sprogkundskaber. Der er jo ingen, der forventer, at hinanden skal være perfekt. Men det er vejen hen imod målet. Og for at komme tilbage til et lille citat, som jeg synes er meget passende. Et reklameslogan fra Adidas. Impossible is nothing. Det synes jeg, vi skal holde i baghovedet. Der er ikke noget, der er umuligt, når vi taler om vores lille projekt og den store region. Ja, det her har jeg sat under overskriften Time for a Change. Tid til ændring. Hvad er det, vi skal gøre for at lykkes for os, at vi i fællesskab kommer til at overvinde disse barrierer? Hvordan kan det lykkes for os, at vi lærer med hinanden, om hinanden, for hinanden? At vi sammen tager op for udfordringerne op og klarer skærene, de udfordringer, som tunnelbygningen giver os, som kommer i kraft af, at regionen vokser sammen, som kommer i kraft af, at regionen spiller sammen, de medvirkende regionerne i Europa også, spiller en rolle. Det er nemlig ikke kun vigtigt, at vi møder hinanden, lærer hinanden at kende, men også, at vi har tillid til hinanden, at vi ved, hvad er det, den anden ønsker, at vi også går en fælles vej sammen med hinanden, at det lykkes for os, at vi hen over grænserne kommer til at vokse sammen, regionalt kommer til at blive stærkere i fællesskab, at skabe en merværdi i kraft af samarbejde, kooperation, både for vores to højere læreanstalter på det niveau, men også på det niveau, der hedder enkeltpersoner og andre institutioner i regionen. Vi har lært noget rigtigt sejt her. Innovation betyder ikke, at man er den største, men at man er den første. Det er os, der skal være spydspidsen i Femern Bælt-regionen. Så kan vi bevæge noget og afstedkomme noget og bevirke noget, som vi siger på tysk. Jeg har taget et citat her fra de sidste dage. Bæredygtig evne til samarbejde for regionen er baseret på, at man ved om hinanden og har erfaring med hensyn til, hvordan man omgås hinanden. Vi skal lære hinanden bedre at kende på begge sider af Femernbæltet. Kun da vil det lykkes for os, at vi får 1 plus 1 til virkelig at blive 3. Og vort regionale samarbejde, at det kan skabe de nye perspektiver for Femern Bælt-regionen, som man pt. Overhovedet ikke måske kan få øje på og tror er mulige. På næste planche har jeg nogle citater, både fra Fuglsang og også fra de sidste 3 dage her. Nogle citater, som ligesom er blevet hængende i mine hjerner, hvordan det kan lykkes os at lære med hinanden og af hinanden og få regionen til at drage nytte deraf. I regionen skal vi skabe en fællesskabsfølelse. Fornemmelse. Vi talte om branding, marked eller mærkedannelse. Det skal være et mærke, ikke bare reklame for det, det skal være et mærke. Et identitetsmoment, som hele befolkningen står bag og bakker op om. Og der må vi tage alle mennesker med, som vi siger på tysk, for ellers når vi ikke ud til alle menneskene. Øresundsregionen er i færd med at vokse sammen. Broen har været der i mange år. I den region er der begået fejl. Også det har vi hørt meget om. Det tror jeg, vi kan gøre bedre. Når vi ved, hvilke fejl, der er blevet gjort i fortiden, kan vi lære af dem, og vi kan undgå at begå de samme fejl.
Results give pleasure. Det er sjovt at opnå resultater. Kun resultater medfører, at der kommer gang i tingene, at ting bevæger sig. Tingene skal ikke bare blive ind i hovederne på os. Vi har brug for synlige resultater, at vi virkelig får nogle ting til at ske. Kan vi egentlig bevæge folk? Kan vi udvikle mennesker? Kan vi forandre mennesker? Nej. Det kan vi ikke. Det er noget, mennesker gør selv. Vi kan kun give dem impulser dertil. Flexibility is the key. Fleksibilitet er nøglen. Vi skal være fleksible. Vi skal væk fra det, at vi kun tænker tysk, kun tænker dansk. Vi skal se ud over egen næsetip, egen tallerken kan, som vi siger på tysk. Det skal vi nå frem til. Hvordan tingene kan komme til at fungere rigtig godt, det har vi set i region Sønderjylland, Schleswig. Denne region er i færd med at vokse sammen, er noget meget længere end Femern Bælt-region. Der er rig udveksling mellem danskere og tyskere, har naturligvis også med den omstændighed at gøre, at der er en landegrænse, og de historiske sammenhænge spiller også ind. Ikke desto mindre, det at begge kulturer, begge sprog, begge nationer lever så fint sammen, det er noget, Femern Bælt-regionen kan lære af. Og vi skal ikke bare udsende det banale budskab, gøre noget sammen. Det er kun det, vi skal have ind i hjerterne på folk. Vi skal også nå ud til folks hjerter. The region as a process of the mind. Regionen som en tænkeproces. Det er det, vi skal sælge til folk. Denne Femern Bælt-region skal ud til mennesker. Kun da kan vi opnå mere i fællesskab, end hver region hidtil har kunnet hver for sig. Det at vokse sammen med mangfoldighed, med bevaring af begge kulturer, begge sprog og alle menneskers idéer, det forudsætter, at man lærer hinanden at kende og at man respekterer hinanden gensidigt. Det er forudsætninger. Hånd i hånd vil vi gerne skabe impulser for Femern Bælt-regionen. Det er et citat fra borgmesteren her fra Lübeck, her Bernd Sachse. Lad os få øje på chancerne og udnytte dem. Det er vores opgave at få ting til at ske og få ændringer til at ske. Vi ved, hvilke potentialer der ligger i regionen. Det er os, der skal gøre brug af dem. Hvilke chancer har vi? Regionen frembyder potentialer. Vi er i færd med at bygge en tunnel. Vi kan, og i hvert fald på tysk, nu kommer en udfordring på tolket. Vi kan se lyset for enden af tunnelen, som vi siger på tysk. Kun da kan vi klare tingene, hvis vi sammen ser, vi må ikke bare være en gennemkørselsregion. Vi skal ligge mellem København og Hamburg, og der står vi i fællesskab for noget bæredygtig turisme, økologisk landbrug, uddannelse, en videnregion, gående ud fra Roskilde Universitet og fra Hochschule Lübeck. De udgangspunkter. Kun på den måde kan vi med hensyn til den globale konkurrencedygtighed i Femern Bælt-region, kan vi styrke denne danskere og tyskere i fællesskab. Ja, så vil vi gerne høre lidt feedback fra jer, hvor godt I har syntes om det. Har I idéer, inspiration til os, inden I så skal udfylde den egentlige evaluationsskema? Hvad har I taget med fra de sidste 3 dage, og selvfølgelig også det tidligere? Hvad er det, der bliver tilbage? Hvad bliver hængt? I will say this in English if it's okay. Actually, I jeg siger det på engelsk. I was expecting from this course perhaps some more concrete tools for project management and some more practical cases for studying. Because where I see the potential is in these concrete experiences that were already made and that we can learn from them. Learn from them. Danke, der nächste. Danke, der nächste. Viele neue Kontakte, mange nye Kontakter, mange nye indtryk og et ønske om at lære mere. Hvilke impulser tager de med? Ja. Ich habe ja fast
nichts von dem gewusst. Der var mange af de ting, som er blevet sagt her, som jeg slet ikke vidste. Så rent faktuelt er der ting, jeg har lært, nye fakta, og jeg har også fået øje for mig selv, at man skal kende nogle baggrunde, for at man målrettet kan få nogle nye impulser i gang. Jeg har fået mange idéer, men dem får man så tit. Det spændende er, at det at generere nye idéer afhænger af den viden, jeg først har opnået gennem de mange foredrag. En sætning, hvad tager du med hjem? En sætning. Was nötig ist, müssen wir selber machen. Det vi er nødt til at gøre selv. Und, og hvad er det så, vi har brug for at gøre? Og nu skal du også godt få lov til at sige mere end en sætning. Fælles projekter gør fælles forretninger sammen. Det, jeg synes bedst om ved kurserne, kan man sige det på den måde, det jeg holder mest af, det er, at det drejer sig om det, vi selv kan gøre. Jeg har været med på så mange konferencer og conventions, hvor alle taler om, hvad bør man gøre, hvad bør der gøres. Men også her i lokalet, vi kan gøre noget selv. Vi kan gøre forretninger, vi kan skabe projekter, og det er også noget, vi bør gøre. Så spørger jeg på en anden måde, hvad har du så til hensigt at gøre nu, du for Femern Bælt-regionen. Jeg køber marcipan i Lübeck her i eftermiddag. Rigtig mange tak. Wie geht es weiter mit dem Projekt Belt Science? Ich fange jetzt erstmal an, Belt Science 2015. Dazu habe ich mir einen schönen Zeitungsartikel herausgeholt, die deutsch-dänische Zusammenarbeit an einer Ostsee-Universität. Und dafür wurde der Grundstein in Fuglsang gelegt. Das ist, was in der Presse angekommen ist. Und ich glaube, das ist das, was uns allen eigentlich zumindest aus i hvert fald med de to universiteters øjne, er det netop det, der er hensigten. I fællesskab for regionen, et fælles uddannelsesudbud og tilbud. Så hopper vi lige lidt tilbage i mine første plancher. Handlede jo om, hvor startede projektet ud, hvor kom vi fra, hvad var vores mål. Lad os prøve at tjekke op på, hvad har vi opnået, hvad mangler vi at opnå, hvilken vej mangler vi stadig at gå. Wir wollten zwei komplementäre Hochschulen zusammenzubringen. Lykkedes. Også i den henseende er samarbejdet fantastisk. Vi ønskede at lære hinanden at kende bedre. Det tror jeg er lykkedes på fremragende vis. Alle har rigtig mange gode nye kontakter, man kan tage med hjem, og også mange nye idéer. Det var det næste mål. Vi ville udvikle idéer sammen. Det næste punkt. Wir wollen ein gemeinsames, nachhaltig existierendes und eben nicht nur projektfinanziert, ein bæredygtigt Netzwerk mellem de højere læreanstalter hen over Femern Bælt, ja nu bliver det sådan noget under Femern Bælt i kraft af en tunnel, det er et punkt, som stadigvæk står åbent. Vi samarbejder, men det er ikke noget permanent bæredygtigt netværk, det er stadigvæk på idéplanet. Hvordan får vi disse idéer udført i praksis? Ja, det er lige præcis det, vi arbejder på. Det er det tema, der står for Belt Science 2013. For det første har vi netop i de sidste uger lært, at der er en utrolig efterspørgsel for denne her, på denne her, for det her arrangement, at danskere og tyskere mødes, udveksler hinanden om historie, politik, økonomi, erhverv, arbejdsmarked, sprog. Efterspørgsel. Hos de studerende er for opadgående, ikke nødvendigvis efter det her kursus, men efter samarbejde, når mine studerende hører, jeg er på tjenestrejse i Danmark, og det drejer sig om samarbejde mellem universiteter, så stiller de med samme spørgsmål, hvornår kan jeg tage mit udvekslingssemester i Danmark? Det er et spørgsmål, vi stadigvæk mangler at besvare. På samme måde har Interreg en interesse i, at videnskaben af de højere læreanstalter i regionen samarbejder, at der opstår noget fælles.
fælles, som går hen over Femern Bæltet eller nedenunder på det videnskabelige plan. Vi nyder godt af, at befolkningen efterhånden er ved at få øjnene op for, at en region er ved at opstå her. Men det er op til os. Det skal lykkes for os, både som højere læreranstalter og som en samlet region, at positionere, placere os selv. Der er stadig meget, vi har at gøre. Lad os gå i gang i fællesskab for en stærk Femern Bælt-region. Og så afslutningsvis tager vi lige herhen. Nein, ich möchte nicht mit Ihnen auf den Mond. Es geht einfach nur darum, dass dieser nette Herr einen kleinen Schritt für einen Menschen gemacht hat, aber einen großen Schritt für die Menschheit erreicht hat. Genau das Ganze soll es hier sein. Im Vergleich zum gesamten Tunnelbau ist Femern Bælt-Update ein ganz, ganz kleiner Schritt. Aber ich denke, wir können ganz viel bewegen und ganz viel für die Region erreichen. Tak for opmærksomheden.